Det er onsdag den 29. juni 2022, og det her er det første afsnit af forhåbentlig flere, hvor jeg brætter fra Tour de France, først i Danmark, og så et par etapper i Frankrig. Men nu skal jeg i første omgang her onsdag til rytterpræsentation inde i København. Det bliver spændende. Lad os se, om der er sort med mennesker, eller om det rent faktisk er til at komme til. Lad os op på toget og finde ud af det. Så er jeg ankommet til centrum af København, og de er i gang med at line op her. Hegn til rytterpræsentationen om et par timer. Det er lige ved Tivoli. Der er godt gang i byen. Masser af mennesker. Så er vi kommet til her, hvor tv-produktionen foregår. Alle de store mediekoncerner, tv-kanaler fra Europa, som skal dække turen, er samlet her. Planen er, at nu skal vi se Tour de France præsentation i dag, onsdag, lørdag, så går det løs med anden etape i Odsherred, Nordvestsjælland, og derefter så går der lige lidt tid, et par dage, før jeg vender tilbage, og så dukker jeg op igen nede i Nordøstfrankrig, i Alsace, hvor jeg skal se en etape der. Så det bliver lidt af et eventyr her, Tour de France 2022. Og nu tror jeg, er ved at komme i compilation med en masse cyklister, som kører her på præsentationsruten. Den er endnu ikke lukket for cyklister. Jeg tror faktisk, jeg er i den grad på den forkerte side af hegnet her. Her i fanparken, der er der reklame for mange turens sponsorer og hold. Der er udlevering af souvenirer, så man kan også købe forskellige ting og sager. For eksempel kan man få is. Lad os gå og kigge på, om ikke man kan få noget is her hos den her meget sjove franske Citroën. Så står jeg her på Rådhuspladsen og venter på, at rytterne skal komme forbi på deres vej hen til Tivoli. Der er stor spænding blandt de fremmødte her. Kommer derhen fra. Kører her forbi og hen mod Tivoli den vej der.